Hej med jer. Det her er min første video på YouTube. Og i dag skal jeg ud og fange fisk i Lundby Polytek. Det er en sø, som jeg har fisket i mange gange. Men det er lang tid, jeg har fanget noget derude. Der tror ikke, der er så mange fisk tilbage. Men vi må se, om jeg kan fange noget. Vi ses derude. Men hej, nu er jeg herude. En spiller, jeg vil starte med at bruge, er den her. Det var også en, jeg har fanget med i går. Og i går har jeg været i Gunderup Polytek. I kan også godt se sø på det Facebook. Søg på Gunderup Polytek. Det er en mega god sø med rigtig mange fisk i. Og der fangede jeg en fisk på fjerde kast. Vi kom cirka ved 12-tiden. Der var rigtig mange derude, og der var næsten ingen, der havde fanget noget den dag. Og vi kommer, og så tænker vi, for jeg har lige snakket med dem, så siger de altså, der var ikke rigtig nogen, de gad ikke rigtig fisk i dag. Så tager jeg den her spænder på. Og så kaster jeg bare, og så fjerde kast. For allerede en rigtig flot regnbueørred. Omkring 1 kilo. Men det var nok. Ja, vi må se, om vi kan fange noget i dag. Det er sådan, søen ser ud. Rigtig flot sø. Ja, jeg vender tilbage, når der sker noget. Nej. Jeg har næsten gået helt søen rundt om. Og jeg er lige her. Så et kast. Og jeg får en kæmpe fisk. Den var helt hvid på hovedet. Jeg tror, det var en zombiefisk. Og hold kæft, den var stor. Det er så træls, jeg mister den. Den kommer ikke tilbage. Men hold det kæft, det er træls, jeg mister den. Det var også bare dumt af mig i. For jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg stod der. Så jeg gjorde ikke rigtig noget. Jeg kunne heller ikke rigtig gøre noget af den. Altså, den sad ikke godt nok fast. Kæft, det er træls. Men nu tror jeg faktisk, jeg går lidt tilbage af og skifter en spinner til en, der lyser lidt mere, fordi at vandet er lidt beskidt, tror jeg. Så jeg tager noget, der blinker lidt mere i vandet måske, så vender tilbage, når jeg er dernede. Jeg har lige gået hele søen rundt om, og de ting, jeg har oplevet, er 4 fisk, tror jeg. Jeg har set 4, der har hoppet op, og en af dem, det var så bedst træls. Det lignede en zombiefisk, den var sådan helt hvid i hovedet, her om bagved. Men den faldt desværre. Jeg tror, det var en meget fin. Det var meget fin. Jeg tror omkring 3-4 kilo. Det var altså kæmpe. Ja, men desværre kan jeg ikke filme det hele til jer, fordi at jeg filmer det på en telefon. Og jeg er alene herude, så der er ikke nogen, der kan filme det. Og som jeg sagde, jeg skal have noget med lidt mere farve på. Og jeg har tænkt måske sådan en her, faktisk. Hvis jeg lige kan få den ud herfra. Sådan en her. Lidt sådan gulagtig. Sidder lidt fast. Lige imens skal jeg lige fortælle jer min fiskestang. Det er en fiskestang, jeg har fået 2 måneder siden. Og jeg er meget glad for den. Jeg kan lige vise jer den lige om lidt. Sådan der. Ja, det er den her spinner, jeg skal have på. En, jeg har købt ikke så lang tid siden. Jeg tror ikke, jeg har brugt den for. Men nu må vi se, om jeg kan fange noget med den. Og det er min fiskestang. Langt. Den er ret lang. Jeg tror, den er 81 eller sådan noget. Mit hjul her. Den er meget fin. Ja. Mega fin. Nu skal jeg lige have spænderne af her. Sorry. Jeg vender tilbage, når jeg har fået den på. Nu har jeg fået spænderne på. Tager jeg lige nogle kast her og ser, om jeg kan fange noget. Som jeg sagde, så kan jeg desværre ikke filme det hele til jer, for jeg har ikke nogen, der kan filme det for mig, og jeg har kun en telefon, der kan filme noget. Men næste gang, så skal jeg nok finde en, der kan filme det for mig. Og der kan jeg se det hele, så men ja, vi må se, om jeg kan fange. Jeg tror, jeg prøver at gå tilbage til det sted, hvor jeg er ude. Det er over på den anden side derovre. Jeg ved ikke, om det er helt derovre ved den bænk. Jeg ved ikke, om man kan se det, men den havde bænken dernede. Det er der, hvor jeg fik bid. Måske sidder de der, for det er også der, hvor jeg så 2 hoppe op. Måske er det der, hvor de sidder. Så ja, jeg vender tilbage, når jeg er dernede. Nu er jeg kommet herned, og jeg kan ikke rigtig se min fisk. Eller jo, jeg så en på vejen herop. Men det var en meget lille en, den hoppede lige foran mig. Jeg blev faktisk virkelig bange, jeg ville falde ned i vandet. Men om der er ingenting her, prøv bare at gå lidt rundt igen.
og se om jeg kan fange noget. Men der plejer altid at have ude i siderne, plejer der også noget fisk. Så man bare kan sådan, altså de bider aldrig på. Men jeg har en gang så prøvede jeg at ramme ind på ryggen. Og det var, jeg fik den op, men det var pisse svært. Der sidder en fisk, der sidder en fisk. What? Jeg kan lige vise jer den. Jeg ved ikke om I kan nå at se den, men der sidder en kæmpe fisk lige her. Det er det jeg sagde. Herude i siderne sidder sådan en kæmpe fisk. Jeg gider ikke skræmme den. Jeg kan lige... Ja, for helvede, der svømmer. I kan se bølgerne. Kan man ikke se bølgerne? Men der var altså en kæmpe fisk i her. Omkring 2 kilo, tror jeg. Jeg prøver at gå lidt videre, fordi jeg tror bare ikke rigtig, de er aktive. Fordi hver gang jeg ser nogen herude i siden, så fanger man aldrig noget. Så ved man bare, at de ikke er aktive, så sidder de bare og ikke laver en skid. Men ja. Jeg vender tilbage, når der sker noget mere. For jeg skal snart hjem, der bliver snart mørkt, og jeg gider ikke cykle hjem i det her. Når det er mørkt, så kan man jo ikke rigtig se en skid. Så jeg vender tilbage, når der sker noget. Inden jeg tager hjemme, vil jeg lige prøve at tage en ny spænder på. Nogle andre farver, og imens jeg tager den på, kan jeg lige fortælle noget om søen her. Fordi at Lundby Pudding Take er faktisk en sø, der har været lukket i lang tid, i omkring et år, tror jeg. Og nu er der kommet nye ejer, og de har puttet mange nye fisk i. Omkring 400 kilo, har de sagt. Og til at starte med, efter de har puttet de her fisk i, så har jeg været ude at fiske mange gange. Fanget også rigtig mange til at starte med, men nu så er jeg rigtig fanget noget her på tiden. I dag er det faktisk første gang i lang tid, jeg har fået en fisk på her i Lundby. Men desværre, så fangede jeg den ikke. Men nu har jeg ikke taget hjem endnu, så alt kan jo ske. Så jeg prøver lige at finde den her måske. Den har mange farver. Lidt rød, lidt orange, gul og grøn. Lidt forskelligt her. Så jeg tror, jeg tager den på, før jeg kører. Og jeg har faktisk også fundet en fiskestang herude. Der ligger en fiskestang med en prop. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har glemt at tage den med hjem, eller hvad. Men jeg gider sgu ikke stjæle den, så jeg tager den sgu ikke. Og jeg tager ikke den her på alligevel, for der sidder en lille lort på den. Jeg kan ikke få det her lort af. Så jeg tager den er guld. En torm. Ja, den tager jeg den her. Jeg synes, der er lort til at blive fast. Jeg tager den her. Den har jeg også fanget noget med før, så den jeg prøver de sidste 20-30 minutter. Jeg tror bare, jeg kan søen. Jeg tror bare, I tager en lille tur rundt om søen igen. Og ser, om jeg kan få noget på. Men ja, som jeg sagde, jeg vender tilbage. Når der sker noget igen. Desværre, så blev det til 0 fisk i Lundby Pudding Take. Det er mega træls med den fisk, jeg mistede. Jeg tror, jeg havde net med, så tror jeg nemt, jeg ville have fået den op. Men det er lidt svært, når jeg er alene. Jeg ved godt, det var lidt en lortevideo, men desværre så er det lidt svært at filme, når jeg er alene. Men næste gang jeg skal ud og fiske, det bliver nok i Gunnerup Pudding Take. Som jeg sagde, gå ind og følg dem ind på Facebook og se, fordi det er faktisk 2 små søer, hvor de putter fisk 2 gange om ugen, tror jeg. Det er helt sindssygt derude. Og næste gang, så tror jeg nok, jeg tager en af mine venner med. Så er det lidt nemmere at filme, fordi så kan jeg også se, når man får bid og sådan noget, så er det lidt mere spændende. Men det var bare det i dag. Så vi ses. Lige inden jeg slutter videoen, så vil jeg lige sige, der er låst til en fiskestang her. Så tænker jeg tager den lige op og ser. Så kigger jeg. Så er der simpelthen en lille arbor. Den er levende, men så tænker jeg, hvorfor fanden er der nogen, der kan slippe den ud? Så kigger jeg, og den har slugt krøven fuldstændig. Altså, den er rigtig langt inde. Og den er ikke død endnu, men jeg tror ikke, jeg kan hjælpe den. Desværre.